tusind tak. Jeg har glædet mig rigtig meget til at komme her, og jeg har også været rigtig nervøs. Det, jeg var mest nervøs for, det var, om jeg kunne få den her mikrofon til at virke, for det har været noget at blive til borgerskøv her de første par gange. Men indtil nu lykkedes det meget godt, så skal jeg passe på, at det ikke bliver nemesis. Men det er fantastisk, og tak for en varm velkomst til mine medinstruktører. Og det er ikke et spørgsmål om, hvordan man får tid, det er et spørgsmål, at man tager sig tid, fordi det her, det er simpelthen de 2 dage om året, hvor jeg leger med det, som jeg synes er allersjovest, nemlig talentpleje. At sidde herop og få lov til at arbejde med alle de her fantastiske børn. 140 kursister har vi haft på. Det er jo de sidste 2 dage, det har været simpelthen så sjovt. Og de tager jo altså bare fra, og så er der altså noget med de der børn i Silkeborg-området. De er bare bedre opdraget end alle andre steder. Det bliver bare nødt til at sige, I gør i dag. Det er simpelthen, jeg kommer ind, og så er der helt ro. Altså jeg siger, helt ro. Og så lytter de, og så gør de, hvad jeg siger. Og så siger nu der pause, og så går de til pause. Stille og roligt. Jeg er helt målløs. Når jeg arbejder med dem her, som kan lidt mere, og har spillet en del år, så er det vigtigt for mig, at vi ikke bare spiller noder, som de kender, eller sådan lige kan lytte af, og så kan vi spille melodien. Det er vigtigt for mig, at vi kommer vidt og bredt omkring, og derfor så er det også sjovt at starte med sådan et stykke her, som absolut ingen kender. Helt nyt stykke musik. Det er skrevet i 2010. En fanfare fra en norsk komponist. Og det her med, at vi sådan skal prøve at stå lidt forskellige steder på scenen. Altså, de skal udfordres lidt, de her unge mennesker. Og det bliver de også i næste, og det gør I også. Fordi vi skal til at spille en klassisk brassband suite. En suite, allerede der begynder det at gå galt for publikum, fordi det lugter ind, der er flere satser. Så er der nogen, der sidder og tænker, oh, nej, hvordan er det nu? Men lad være med at klappe mellem satserne, så er det afsløret på forhånd. Så vi klapper først efter den tredje sats. Der er altså som sagt 3 satser. Første sats er en fanfare-introduktion, og så en spøg. Det er sådan lavet i 1 sats. Og jeg har sådan luret lidt på, hvor kommer spøgen ind hen? Sådan spøg og skæmt, en scherzo. Og jeg har fundet ud af, at det må være i forhold til dirigenten. Det er jo sådan, at når man dirigerer, så er der sådan nogle specielle slagskemaer, dem skal man bare følge. Men lige præcis her, i dirigentens marik, der skifter han taktart hele tiden, så min arm skal altså henholdsvis nogle gange flyve til højre, nogle gange til venstre, så det må være for at genere dirigenten mest muligt, han har skrevet første satsen. Anden satsen er en smuk koral, og der har vi sådan lavet en aftale om, den står i mol, som er sådan en lidt sørgelig måde at skrive musik på, så der må I godt sådan læne jer lidt tilbage og tænke på noget, et eller andet. Vi vil gerne føre tilbage til noget, som måske virkelig ikke var så rart, eller noget, man savner eller et eller andet. Til gengæld så vækker vi jer i 3. sats med en lille rondo, altså en fransk renaissance-dans. Så her kommer 3 små satser i en lille suite, som hedder suite symmetri. Thank you.
Det der, det var rigtig, rigtig godt. Hvis der skulle sidde nogen, og ikke kunne forstå, så var det super fedt, faktisk. Som der blev sagt jo også ved både et år, og, eller ja, første års og anden års eleverne, så vi først noderne i går formiddags, da klokken den var 9. Så der har virkelig, virkelig været travlt, og der er blevet arbejdet, og der er blevet øget derhjemme, og der er blevet stillet rigtig mange spørgsmål, og vi har virkelig knoklet. Og spille sådan en svine, som tager en 7-8 minutter med så kort varsel, det er, de fortjener faktisk en lille hånd. Så skifter vi fuldstændig stilart og spor, og nu skal vi have en række solister på. Og det er hele vores slagtøjsgruppe dernede. Det nummer, vi skal spille nu, det hedder Fascinating Drums. Og det er der noget om. Det er jo fascinerende, når slagtøjsinstrumenter og slagtøjsspillere får lov til at udfolde sig.
Og det får de lov til her i det næste stykke musik. Og jamen, der bliver slået på alt, hvad der overhovedet kan slås og bimles og bangles på dernede. Så nyd startsgruppen for fuld udblæsning i Fascinating Drums. Det er jo helt fantastisk med sådan nogle slagtøjspillere, ikke? Fordi, og det er ens over hele verden, det vil jeg gerne sige. Slagtøjspillere, de kan ikke finde noget. De kan sidde sådan helt i deres egen verden, når vi skal til at spille andet. Er det mig nu? Og så for søren. Og så har de taget for det her tromme, eller... Men lige pludselig, når så er de på, så er de virkelig på. Og nu kunne I se det, hvor meget de faktisk var på, og hvor fede de var. Og hvor meget på de allerede var til næste nummer, de opdagede ikke engang, at det var dem, I klappede af. De var allerede videre, de skulle slet ikke indse, at de skulle bukke og vinke eller gøre et eller andet. Velviden, at der sidder en masse af her og filmer dem, fordi de var super fede. Så giv lige vores enormt fede slagspillere stor hånd! Men bare roligt, sådan er det som sagt over hele verden. Der er ingen forskel. Det næste nummer, det har forårsaget nogle underlige ting, det ved jeg godt. Specielt hjemme på jeres børneværelse, hvor vi måske har hørt nogle underlige lyde, som I i hvert fald ikke plejer at høre fra jeres børneværelse. Og det er nok lidt min skyld. Fordi i går, da vi skulle til at spille det her stykke musik, så synes alle os instruktører, at det er et fedt nummer, det her. Og så spillede vi lidt igennem, og så gik de op for os. Ja, det kan godt være, vi synes det. Men de der børn der, altså deres dåbsattest, den vidner om, de var slet ikke født dengang, vi synes det her musik, det var rigtig, rigtig fedt. Så jeg måtte ind på YouTube, og så måtte jeg finde et lille klip af den her, og så bad jeg dem simpelthen om at gå hjem og lytte på det her 80'er musik.
Og de ser så meget, meget mærkeligt ud i 80'erne. Hvad er det? Altså, det er også helt, helt vanvittigt at forstå, men det var sådan ligesom, da jeg så kunne fortælle, at det var måske der, at nogle af deres forældre for første gang sådan blev kærester. Det var måske den her, de sådan sang med på, og så var det ligesom om, ah, okay. Så i respekt for jer for at kunne spille en, som I kan huske, så er de alle sammen derhjemme og lytte lidt på YouTube til That's What Friends Are For. Solo der. Og nu skal I så ikke blive helt forbavset, hvis der står Burt Bacharach CD'er på ønskesedler næste gang. Nu ved I hvorfor i hvert fald. Det næste stykke musik, det er jo egentlig også noget gammelt. Altså gammelt i den her forstand i hvert fald i forhold til de her børn. Men det kendte de. 120% arbejde. Yes, vi er der. Mamma Mia. Og en af vores instruktører har lovet, at han kommer ind i hvidt ABBA-kostyme, og han fyrer den af. Ikke også, Anders?
Nok ikke lige i aften. Mamma Mia! Således nåede vi til vores, det sidste nummer, som også er et nummer i den her pop-genre. For det er, der sker altså et eller andet, når de virkelig får lov til at slå sig løs, og det gør de absolut her i det sidste nummer. Inden da, så skal I slet ikke høre efter. Det her er bare til jer. Tusind tak, fordi jeg har fået lov til at lege med jer i to dage. Det har været helt fantastisk. Og jeg mener faktisk det, jeg sagde til jeres forældre derude. I er helt vidunderlige unge mennesker at arbejde med. I er stille, I er koncentreret, I er med på det, og det her, det skal vi bare nå. I er simpelthen så super søde, og nogle af jer har jo kendt mange år, og nogle har jeg set spille i de andre orkester der, og hvad der sker med jer på sådan to dage, det er helt fantastisk. Tusind tak for fantastisk godt samarbejde. Tusind tak til mine herlige medinstruktører, Anders, Mads og Søren, hvor I er henne? Bum, bum, bum. Giv lige mine medinstruktører, de her kursister ekstra. Så skal vi simpelthen til at slutte. Tusind tak, fordi I ville komme. Tusind tak, fordi I blev lyttet på de her gamle mennesker her. Som det så lige blev sagt i indledningen, så har jeg arbejder jeg jo sådan mere med den administrative del af kulturen lige nu. Men det er faktisk en rigtig, rigtig glad kulturmand, der står her lige nu. Fordi noget af det, som jeg har forsøgt at banke ind i hovedet på politikerne i rigtig, rigtig mange år, og i øvrigt bare sådan i al almindelighed, netop at det der med at spille sang, eller spille musik og synge, og i det hele taget lave kreative fag, det har en eller anden indvirkning på måden, som man lever på det, der hedder det gode liv. Og når jeg så er glad i det, så er det faktisk fordi, at nu er der lige præcis kommet en hel række undersøgelser. Der har været et forskningsprojekt, som har kørt det sidste, startede op i 2008,
Og det forskningsprojekt måler ud med nogle resultater lige præcis i år, og det fortæller, at det der med at beskæftige sig med sang og musik og selv deltage i det, det er enormt sundt for helbredet, det er sundt for den kreative hjerne, det er sundt for det, der hedder det gode liv, eller det, de kalder det gode liv. Det modvirker stress, jamen det gør alting. Så I skal lade de unge her fortsætte med at spille, og så skal I egentlig også selv se at komme i gang. Så bliver vi godt nok mange til næste år. Det bliver helt fantastisk. Tusind tak for jer. Herfra med Michael Jackson. Beat it. Tak, de øvede, og tusind tak til dig, John. Fantastisk, hvad du kan få dem til, det synes jeg. Og de er lidt trætte i laberen, så jeg tror, I skal, og i det hele taget, I skal være søde ved dem de næste par dage, det er det fortjent. Men sørg for, at de får øvet sig, for nu er de i topform. Ja, det kan vi godt sige, for det er også, det må I godt hjælpe med til. Men ellers må vi sige, at det er jo dejligt, at I kunne komme alle sammen, og skønt at spille på sådan en sal, sådan en scene her,
Stor oplevelse. Og ellers, hvis I tænker, at det her projekt her, at det er noget, vi vil støtte hånd fremover, og vi satser på, at vi laver det, også fremover selvfølgelig, så er I selvfølgelig velkommen til at lige lægge en skilling i et par tubakasser, der står her ved udgangene, hvis I har lidt tilbage, og så går det til et godt formål, netop alle de her tre orkester, I har set fremover. Men ellers, tak for i dag, og tak fordi I kom og kom godt hjem.